Nu skal vi se, hvad der ellers er sket i Østjylland i dag, og vi begynder i Odder, hvor et hold blomsterdesignere var taget på kursus i kirken. Den lille sekskantede kirke i Odder huser normalt byens valgmenighed, men i dag var blomsterdesigner kommet på kursus i begravelsesbinderi med personligt snit. Og det her for eksempel var min opgave, den lød på at lave noget til en landmand, der var rigtig glad for naturen. Han var ikke så gammel. Han var fodboldspiller i sin fritid, meget passioneret fodboldspiller. Og klubfarverne var blå og gul, så dem skulle jeg have med ind i binderiet. Blomsterdesignerne skal pynte alt fra selve kirken til urne og kistepynt. Væk af de konservative røde roser og hvide fræsier, og i stedet er der plads til nyt. Det henvender sig mere til den afdøde, at man mindes den og kan se personen i binderiet. Og det er det, der er ideen? Det er det, der er ideen med vores kursus her, ja. Det er Handelsfagskolens blomsterdesignlinje, der giver uddannede dekoratører mulighed for at spille tættere sammen med virkeligheden. Jamen, normalt der ser blomsterdekoratørerne ikke det færdige resultat. Det vil sige, at de står og binder det i et baglokale, og så kører et bud ud med det i kirken. Men her der kan de se, hvordan det bevæger sig i kirken. Blomsterdesignernes resultater kan ses i Valgmenighedskirken indtil i morgen kl. 11. I mørke på Djursland er Inga Christensen kommet på lidt af en opgave. Altså nu er jeg jo først startet i år, de andre har jo gået i 5 år. Så det er lidt svært at hoppe ind på sådan et hold. Er det tungen lige i munden, Inga? Frygteligt. Nu har jeg ikke set, hvad hun laver. For 3 år siden mistede den 75-årige kvinde sin mand, og derfor har hun nu meldt sig til line-dans. Det kræver nemlig ingen dansepartner, og derfor er det blevet mange Ingers favorit. At pigerne vil så gerne danse, og så er det her en mulighed for at gøre det alene. Når man ikke længere har sin mand. Ja, nemlig. Det er dog ikke kun enker, der danser line-dans i mørke, men af en eller anden årsag bliver mændene væk. Jeg har jo så ikke jagt min væk. Jeg ved så ikke, hvad de andre har, men det er åbenbart ikke så populært for mænd at danse i den alder. Krydderi på livet er der også i stilling. Navnet er måske ikke det mest mundrette, men det forhindrer ikke virksomheden SFK og UTZ i at have store planer for omsætningen. Vi har nogle ambitiøse planer om at nå op på 1 milliard. Og indtil videre går det godt. 25 nye stillinger er på vej til Danmarks største aktør i marinader og krydderiblandinger. Virksomheden vil ekspandere til udlandet, blandt andet Rusland, og i dag var borgmesteren så på besøg. Og jeg synes, det er imponerende sted at komme, og det åbner jo øjnene op for, at der produceres til de dagligvarer, som jeg bare tager som en selvfølge i slagterbutikken. Og mens de fleste krydderiopskrifter er hemmelige, er der ingen fabrikshemmelighed i opskriften på succes. Vores medarbejdere er gode til at sætte sig ind i, hvad er kundernes behov. Og så har vi nogle folk herhjemme i huset, som er gode til at levere det. SFK og UTZ har i dag en omsætning på 350 millioner. Mens